Vi vil fortælle om aktive og passive sætninger, og det er lavet af Cecilie, Johanne og Sofie. Men hvad skal man så bruge aktiv og passiv til? Det bruger man, hvis man fx skriver formelt, så det kunne være i en aflevering, eller hvis man oversætter fra manden, som kan ses på eksemplet nedenfor. Hvis man siger, at hun er en god elev, så vil man oversætte til it is said that she is a good student, hvilket Cecilie vil forklare grammatikken bag. Udover så kan man også bruge det, hvis man nu vil fjerne fokuset fra den, der handler, altså agents, til den, som det ligesom går ud over, som man så kalder for patience. Og så har vi lige nogle regler for en passiv sætning. Fordi man laver en passiv sætning, så bruger man formen to be plus perfektum participium, som er en kort tillægsform. Og to be, det er blandt andet de hjælpeverben, som så går ind og bliver bøjet i tidtal eller person. Og 3 hurtige regler lige for passive sætninger, det er, at det direkte objekt i en aktiv sætning, det bliver til subjektet i en passiv sætning. Og så har vi også, at den passive sætning der kobles subjektet fra en aktiv sætning på med en præposition, f.eks. by. Og så har vi også, at verbet det ændres, som vi også så ovenfor i to be plus perfektum participium. Som Cecilie sagde, så bliver hjælpeverbet også bøjet i tid og person. Her kan vi så se det i tredje person singularis. Og her ser vi det først bøjet i præsens, så vi har is, efterfulgt af perfektum participium, was som præteritum, efterfulgt af perfektum participium. Og igen har vi en perfektum, hvor det er has been, plus perfektum, had been, futurum will be. Og man kan også bruge det til udvidet præsens, hvor man så siger is being, efterfulgt af perfektum participium. Og vi kan også se præpositionen her. Så her har vi et eksempel, hvor i den aktive sætning, a dog drives the car, er agents a dog, og patients the car, og i den passive sætning bytter de så plads. Altså det direkte objekt bliver til subjektet, og så kobles a dog på med by, og verbet det bliver lavet fra aktiv til passiv med to be og perfektum participium. Og så bliver den passive sætning, the car is driven by a dog.